Og vi får Bella, mit marsvin, med igen. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 13.000 like, og jeg bliver rigtig glad. Hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Så nu ved I bare det. Og det er vigtigt, at I liker alle mine filmer på YouTube, når I får tid til det. Så nu ved I det. Undskyld, må jeg få den? Hold døren, jeg skal Det var jo det sindssygt, hva'? Så kan vi lige Bella med. Og så får vi lige Bella med igen med en marsvin. Isabella og Freja med. De to kaniner med. Og Bella, hun har gemt sig igen. Hun får lidt mere med. Marsvin Bella med igen.